fire afleveringer, som man tager højt op her, og så man ind og laver mål nummer 4. Det glimrende, glimrende, glimrende OB-mål, og det er Lukas Balvis. Ja. Tredje sidste aflevering. Midterlinjen bliver bolden løbet i starten. Risgaard ser han Dalsgaard, som ikke er så underligt, at han kommer med, og han vipper den bare ind. Og Akker er jo venstre forsvarsspiller, og skal da med at gå i opbakken. Men højre forsvarsspiller.